alle sammen, og velkommen til havetraktor projekt nummer 1. Her har vi så havetraktoren. Lige nu har vi så skilt den af på grund af gearkassen. Den røg jo på den, som vi ved ikke, om jeg har fortalt den. Det er en anden video. Men den skal så bare lige fikses op. Altså, vi skal, lige nu skal vi til at lige have malet. Ja, jeg tænker, i det her projekt, eller lige episode 1, der får vi malet inderskjoldene. Eller stillet, inderstillet. Og så får vi... Ja, så skal vi jo også ud og hente en ny gearkasse. Eller en anden gearkasse i hvert fald. Ja. Den anden, den var knækket med et over. Så, stay tuned. Ja, stay tuned. Er det det, man siger? Ja, det er det, man siger. Okay, nu vil vi lige dække diverse ting af, så hun bliver rigtig fin og dejlig, så når vi lige kan male hende. Yes, yes. Så har vi fået tapet den ind, eller poset den ind, hvis man kan sige det. Lige de værste ting her, så det ikke ryger på. Så nu skal vi bare i gang med at male. Og det bliver bare så sort. Inderskjold, eller hvad man siger, ikke? Godt, drenger. Vi skal nok have malet det her håndtag, og så lige det her. Hvad skal jeg male den her? Det her. Den skal male sådan en her lækker neongul. Ordentlig gejl. Skal male sådan nogle små detaljer, så den bare bliver rigtig prængerøv. Og det skal bare være klar til sommer. Skal vi ikke lige, så vi skulle ikke slippe det ned eller noget? Bare lige hurtigt lige i overfladen. Jo. Hvad? Det er det ærger. Okay, men vi fik malet her, og det, malingen den var lidt dårlig, så det begyndte at løbe sygt hurtigt. Ja, men det var sådan, det blev. Altså, det brændte nok. Det brændte jo nok, og heroppe så har vi noget fed håndtag og noget bobs. Og så skal vi have nogle fælgebånd på, altså lige have malet fælgene sorte og sådan noget fælgebånd på. Og så kører det bare, boys. Okay, update på havetrakten er, at vi har fået... håndskjoldet på, og så har vi lavet lidt små detaljer rundt omkring. Ja, ikke som I kan se. Vi har lige fået skrevet knald og knald, det er mega tænkt, flot sådan lidt rundt omkring. Vi har sådan et LED-lys. Og hvem har vi fået det af? Så har vi også fået det her LED-lys, vi har fået sponsoreret, det af Scooter Gear. Det er jo mega fedt, at vi også har fået lidt andre ting, som I måske kan se, eller et eller andet. Ja. Husk at tjekke dem ud. Mega god alt muligt. Ja. Vi skal lige se, hvilken farve det er, fordi det er jo rimelig spændende. Ja. Det er jo en Rally 12,5. Hestes, oj! Ja, nu skal vi lige se, hvad for en farve det er. Okay, først så har vi... blå, den er blå. Hvad fanden laver du? Kan du finde ud af, at det er jo sådan, man gør? Nøjeren, bror, mand! Jeg kan ikke nå på en vægt, så det var derfor, jeg fik nøjeren på. Blue, det skal vi have. Skriv lige ned i kommentaren, hvilken farve I tror, den her er. Ja, så imens, så kan I også lige gå ned og subscribe. Mig og Femme vender lige her i 5 sekunder. Hvad for en farve tror I det er? 5 sekunder. Den er blå. Ja, nu er det den her. Så okay, kører. Nu kigger vi. Så kører vi. Hvad så er fjerde? Fikses. Må jeg godt få en pepper? Jo, har du fået en i dag? Nej. Nej, så må du godt få. Kunne jeg have lavet? Så har vi 2 blå. Det er fint nok. Jamen, men der er en app, så man kan skifte farve på den. Nej. Ikke med den der. Og det vil vi faktisk montere nu. Og vi vil gerne have så skal I lige se her, hvad vi har lavet. Vi har sat strips. Strips? Ja, vi sætter vores LED strips. Så kan vi lige se her. Og dag her. Fører du på? Boys, det kommer til at se galere ned med den her. Og så skal vi bare ud og drøne noget. Så finder vi en trailer til den. Så laver vi en sofa-trailer, og så kører vi ud
i Svaneke by og flækker nogle damer. Og laver nogle mænd. Flækker nogle gis. Flækker nogle gis, men, men boys, ser den ikke godt ud egentlig? Burde vi? Jeg skal lige ny gearkasse på, så kører den. Vi burde virkelig meget godt. Sam, vi lige har, jeg har lige malet det her. Ja, det er sindssygt gejt. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online. Boys, hvad er vi i gang med nu? Okay, vi skal bore. Ja, du skal jo lige sige, hvad vi skal. Okay, vi vil sætte den her kontakt til. Til vores LED-lys. Så når vi, her eller herop. Der. Jeg tænker, at vi kører den, fyrer den lige der. Men så vil vi lige prøve den nede under. Nå, igennem nu. 100 boys. Nede under. Kan du stoppe med her? Så jeg ved ikke, om det er nede at komme op med. Nu fandme. Er det ikke perfekt størrelse hul, det her, Tiv? Hvis du kan få det igennem, så er det. Men jeg drejer den jo bare. Karl, hvad siger du så med hulens størrelse? Kan vi selvfølgelig altså, vi gerne lige have, I skriver ned i kommentaren, om han, om I synes, han skulle lade sig godt. Altså, der er også kommet dækstræk på, jeg har lavet fatten. Den har vi fået sponsoreret skudt her. Ja, og det højst kvalitet dækskrift. Er vi ikke enige, Fabbe? Så har Fabbe lige lavet kontakt her. Fabbe, det var mig, der bruger hullet, og det var mig, der sætter den i. Okay, og hvad siger vi så? Så siger vi tak for, at I så med. Tryk rally, hvis I kunne lide det. Bare fyr en kommentar til det hele, og så et kommer like. Der en del 2, hvor vi sætter hvis gearkassen. Hvis de liker den. Ja. Hvis vi runder 100 likes på den her video her, så kommer den. Så henter vi en i havnen. Og så henter vi en gearkasse til den, så kommer den måske ud og køre næste gang. Og kun hvis I får hvem ved? Likes, så henter vi gearkasse og får den ud til at køre. Og køre til, Svend igen. Nej, det gør vi først i sommer. Jeg bruger den, det er fandme koldt. Ja, vi skal sidst have en træning. Miau!